Så står jeg så herinde i CC-butikken sammen med Alexander fra Brandiator, som Samsung bruger til at forklare, hvad de nye produkter kan. Og Alexander, hvad er det nye ved Samsung Galaxy S4? Jamen, det nye og helt hotte ved telefonen, det er dels skærmstørrelsen, som er på 5 tommer. Det er fuld HD, så når du har film, så skal det ikke komprimeres eller laves om. Det er samme opløsning som den store fladskærm har derhjemme, så den passer i format. Det er Android styresystem, der ligger på, og har super mange fede funktioner. Vi har blandt andet kameraet, hvor du har alle de filtre, du kan lægge over, som du normalt har igennem andre apps som Instagram, og det kører live på skærmen. Derudover kan du også både bruge kameraet på forsiden og bagsiden på samme tid. Det er meget cool, så kan du få dig selv med på samme tid. Ja. Derudover har du mulighed for at tage rigtig mange forskellige slags billeder. Du kan få forskønnet dit ansigt, hvis man har en bums, så forsvinder det. Du kan tage sådan nogle drama-fotos. Det kan jeg lige prøve at vise. Det gjorde jeg ved en, der var her tidligere i dag. Sådan. Baggrunden er den samme, men bevægelsen i billedet opfanger den, sådan man kan lave sådan lidt en sjov billeder, hvis man dyrker noget sport eller et eller andet. Det er meget cool. Det leder videre til næste fede funktion, som er det, der hedder Air Gesture. Altså du kan ligesom bruge hænderne til at styre telefonen med, til at skyde billeder med, uden at røre telefonen. Det er rigtig cool. Og det gør også, at når du vil zoom, så kan du for eksempel bare bevæge telefonen. Fantastisk. Hvorfor skulle man skifte til en S4, hvis man for eksempel har en S3'er? Dels så får du en større skærm, den er 5 tommer. Selve den faktiske størrelse på telefonen er en lille smule mindre end S3'eren, så du får en mindre telefon med en større skærm. Den er tyndere, den er lettere og væsentligt kraftigere, rent specifikationsmæssigt er den meget kraftigere. Så har den alle de her nye fede funktioner, som for eksempel adjusting, hvor den kan styres med hænderne. Vi har hørt meget om, det har man i hvert fald hørt meget i pressen, om at den kan styres med øjnene og med hovedet. Kunne du prøve at give mig en lille kort demo af det på et website for eksempel? Det kan du få. Yes. Nu er vi inde på din egen hjemmeside. Ja, der var jeg også. Yes. Jeg kigger nu på den. Så skal vi vente til den bliver så grønt, det gjorde den der. Bukker jeg hovedet, kører den nedad, kigger opad og stopper. Kigger nedad. Og jeg rører ikke ved skærmen. Ja, det er jo helt science fiction-agtigt. Det er rigtig cool. Det fungerer også på den måde, når du har en film, om det er et YouTube-klip, eller det er en film, du har lagt over på selve telefonen. Så når du kigger væk, så stopper den filmen. Og når du så ser tilbage på den igen, så starter filmen. Det er jo meget cool, hvis man sidder i bussen. Så var der også noget, man kunne røre skærmen uden at røre skærmen. Det er sådan lidt at aktivere skærmen. Man kunne spole en video uden at røre skærmen. Men den bare registrerer i luften. Det var for eksempel herinde i e-mails. Så laver den et preview af, hvad der står i e-mailen. Og han rører altså overhovedet ikke på skærmen. Jeg rører slet ikke ved skærmen. Og det gør jo også, at du kan bruge telefonen med handsker på. Fantastisk. Men det var egentlig ganske fint her. Samsung Galaxy S4. Den er i hvert fald ude i alle butikker nu og kan købes. Det er den, og den får sig sort og hvid. Og hvad er den vejledende pris, hvis man snakker uden abonnement? Hvad er den vejledende pris hos Samsung, eller hvis man vil have købes? Her i butikken er den 4.999. Yes. Så det er topklasse. Det er topklasse. Yes. Men tak fordi vi måtte komme og forstyrre. Velkommen.